Det er den 11.11. Klokken er 11.11. En lidt speciel dag og tid. Mange af dem, der er spirituelle, tænker, at netop dagen i dag og tidspunktet åbner op for en port til det her med at skabe nyt, at der kommer en ny energi. Og jeg vil godt invitere dig til at reflektere over i forhold til dig selv. Hvordan er det for dig? Og det her med, hvordan er du i verden med dine tanker, med din måde at være på. Så jeg vil godt invitere dig ind til at ligesom tænke ind i dig selv og mærke efter. Er du et sted i dit liv, hvor du gerne vil være? Tit og ofte så er det her med, at der måske er et eller andet, vi er utilfreds med. Om det er chefen, om det er partneren, om det er livssituationen med bolig, eller økonomien, eller relationerne, eller hvad som helst det måtte være. Men prøv lige at mærke efter, mærke ind i dig selv, og så sæt dig ned, og ligesom mig, få tændt et lys her. Sid og nyd det. Og få mærket ind i, hvem er jeg som person? Er jeg der, hvor jeg gerne vil være? Der kommer til at ske en masse nyt i mit univers i hvert fald. Og du er hjertelig velkommen til at følge med. Jeg hedder Sif Gammelhøj. Det er mig fra Better Life by Sif. Så vil jeg fordybe mig 5 minutter i mine egne tanker med lys og nyde stunden. Ha' det dejligt.